Hej. Videoen, som præsenterede punktplots. I videoen om punktplots havde jeg indsamlet en masse svar, noget jeg også kaldte observationer, og så lavede jeg et såkaldt punktplot, der gav mig et overblik over mine observationer. Nu vil jeg lave en anden slags figur, noget der hedder et boxplot, og jeg vil bygge videre på de data, jeg havde før. Først og fremmest så vil jeg skrive de forskellige observationer op, som jeg fik i mit svar, altså mine data. De forskellige observationer, jeg fik, var 1, 2, 3, 4, 5 og 6, og jeg har talt op, hvor mange jeg fik af hver. Jeg har altså skrevet hyppigheden op. Det vil sige, at jeg har nu 2 af de søjler, som jeg har i en hyppighedstabel. Nu vil jeg først lave et punktplot, og for at lave punktplottet, der skulle jeg altså bruge mit data. Og bagefter vil jeg lave et boxplot, som giver mig et overblik over de samme data, men på en lidt anden måde. Jeg starter med at indsætte en ny side. Så laver jeg et diagram og et statistik. Og for at lave punktplottet, skulle jeg simpelthen bare vælge mit data. Nu vil jeg lave det, der hedder et boxplot. Og for at lave boxplottet, det vil jeg faktisk lave på samme side. Så jeg deler min side op i 2. Og nu kommer den centrale del. For at lave et boxplot har jeg ikke brug for at have lavet et punktplot, men det hjælper mig med at forstå, hvad det er, mit boxplot viser. Så derfor har jeg lavet det her. Jeg tilføjer igen diagrammer og statistik. Og på x-aksen, der vælger jeg mine observationer. Og på y-aksen, der skal jeg højreklikke. Jeg højreklikker, og så siger jeg tilføj y-værdi liste. Tilføj y-værdi liste. Og her skal jeg vælge min hyppighed. Nu får jeg det, der hedder et histogram frem. Det jeg egentlig gerne vil have, det var, at jeg gerne vil have et boxplot. Så jeg højreklikker i mit vindue og vælger boxplot. Det her boxplot, det viser mig, hvad min mindste værdi er, hvornår jeg er nået til 25% af alle mine observationer. Det kalder jeg også for første kvartil. Ved hvilken værdi jeg har nået halvdelen af mine observationer. Den værdi kalder jeg medianen. Det, der hedder tredje kvartil, der hvor jeg har nået til 75% af mine observationer. Det er altså 5, kan jeg aflæse her. Og hvad den største værdi er. Og samtidig, hvornår jeg har nået 100% af alle mine observationer. Det jeg altså kan aflæse ud for det her plot, det er, at jeg nåede den midterste observation i mit datasæt er 3. Og der hvor jeg har nået til 75% af mine observationer i mit datasæt, det er ved værdien 5. Det vil sige, at hvis jeg talte op, hvor mange observationer jeg havde i alt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 observationer, så vil 25% af 12, det vil være 4, det vil sige den fjerde observation. Det skulle meget gerne være, det er ikke så godt.